Oh, ah! I dit hoved! Brækker du ikke din nakke eller hvad? Prøv at se, hvordan det hænger. Er der sygt nakke? Ah, Christian, jeg kan sgu da ikke holde så meget vægt. Er I nået igennem katapulten? Hvad? Ja, det der construction. Heil Hitler. Det sjoveste der i hulen. Jeg vil have hørt dig alle sammen. Jeg skal lige sove lidt. Jeg har købt det, yes. Så. Jeg har ikke tænkt op på det gamle kort. Ja, min arm, det gør sgu da ondt. Så giv dog slip! Jeg skal sgu da give slip! Hvor meget tager du? Terry, kom her, kom her. Han er en hutter. Wow. Har du overvejet at flette den her? Ja. Jonas. Ja. Gider du få nogle gode bukser på? Ja, undskyld. Hvad er det, røv? Christian, kiss mig. Åh nej, åh nej. Hvor er det, hvad for det? Åh, ja, jeg har brugt med, jeg har brugt med. Helt vejl. Ja, også meget fortidigt. Hey! Jeg tror lige, jeg hopper af, så kommer jeg igen, når I er færdig med at spille i tre timer på krigeri. Hvor dig. Jonas, hjælp! Ja, fald dig der. Hvor er hjælp? Ja, hvor er dit arm? Giv mig din arm. Og jeg har sindssygt en hængende... Ja, kom! Nej, nej! Christian, jeg tøber halsen. Rolig, mand. Det var sgu da stenen, det der. Hvad fanden er det for noget? Ja. Og så flyver jeg bare ned med 200 km i timen. Ja, tag den her. Tag min hoved, mand. Kom nu her, tag den her. Yes, kom. Prøv nu. Og se sin fed dreng, mand. Kom nu her, mand. Åh, her. Hvad hedder jeres spil? Kom op. Kom. Hjælp Pongo, mand. Hvad hedder jeres spil? Det hedder Tereith. Led efter Tereith. Det er Mr. Jones. Oh, nej. Og jeg, så falder vi alle sammen bare du. Og Finn viner det hele. Er der ikke en anden, der kan sniffe mig? Nå. Hvem der danser med mig? Hvem danser med mig? Sniffe. Jeg hedder Tereith. Kom nu, det er jo ikke et voldsigende. Vi skal videre. Er der noget, der kan slikke på mine bryster? Jeg har ikke lige prøvet at lugte til mit numsehul her. Prøv lige at lugte. Ej, baby, det er mit numsehul, mand. Vi skal videre. Hvad så der? Oh my god, mand. Er det bukkepuk? Må jeg gerne få lov til at... Jeg vil gerne have min arm. Hjælp! I'm so down. Ej. Yes, jeg finder! Se, jeg har Coco, kig! Se alle sammen! Hurtigt, se! Jeg har Coco! Jeg har Coco! Jeg har fuld knald! Wow. Oh, sådan! Ja, men jeg har dig! Ja, jeg ved ikke, Christian, jeg gider ikke holde. Hvorfor holder mig i hånden? Åben nu døren! Christian! Hvad sker der for dig, mand? Altså, få lige... Bank lige Coco! Åh, tager du mig lige dilleren, mand? Coco, går du videre? Altså, jeg er lige i gang med... Jeg tager den anden side. Yes, ja, kom. Yes. Kom, han så lige får du... Vent på mig, mand! Du skal tage, kom! Du ser sig bare noget langsomt, mand! Jeg kan det, mand. Jeg kan det, mand. Langt stort sådan der, mand. Kan du, vi er polakker, mand. Yeah! Okay. Hvis du så... Christian! Helve! Hvis jeg hopper... Hvem er det, der fucking bærer rundt på mig? Yes! Kom så! Så, fantastisk! Nå, hvis vi så... Du fyrer den bare over! Yes! Det skal man ikke, I skal brække de der døren op derude, mand! Vent! Au, du skal da ikke tage min røv! Tag med røv og snus i den. Er der nogen, der har prøvet det her før, eller hvad? Ja, jeg prøvede det her før, se hva? Vent lidt, jeg skal over.
Jonas, hjælp mig. Prøv. Jeg er sådan, åh. Ja, hurtigt, hiv mig lige op. Hiv mig lige op, hiv til Christian. Sådan. Fører. Det var der fører. Christian! Poet Christian. Christian kan slip. Åh, er du sindssyg. Ej, du er sindssyg. Fuck dig, Mikkel, du er overlevet. Jeg griber. Ja. Jeg griber, Christian. Ja. Ja. Her, du skal bruge KB'et, hurtigt. Jeg er klar til din sjæl. Nej, op der, op der. Hvad så? Ja. Skynd dig før Koko kommer, hurtigt! Skal der den der med, din psykopat? Mikkel, skynd dig før Koko kommer. Årh! Jeg kommer med Christian! Skynd dig! Jeg skal ikke have lige hovedet dernede. Hvordan? Min patter hænger frit, mand! Kom nu, vi skal have trækvogn deroppe. Og min røv, mand, der skal underbukser på. Christian, dufter min røv godt, Christian? Hvad får du med dine øjne, mand? Jeg må se Mikkels hoved. Din slæb! Hvad er det, der kommer der? Det er Jonas. Åh, oh, det var lige ved Jonas. Vælg lidt, Jonas! Ja, jeg skal lige op. Jeg skal op. Nu kommer det værste, der skal have flere siger. Vælg lidt. Kom så. Ja. Vælg lidt. Det kommer lidt det værste. Vælg lidt. Kom så, det er gorilla. Flyt dig, jeg skal op først. Ej, Klaus! For helvede. Hvor er det? Du kan komme over, så kan du redde mig. Hold op. Hold op med dig. Ja. Du skal op. Jeg er på vej. Kom. Skub på. Hvor er det, kom nu. Skub på med din røv. Eller med din hoved. Kom nu! Tryk på space samtidig! Så hopper du! Koko! Fuck dig, Koko! Ej, gør det igen! Nu må tage mig håret! Her, ørerne! Håret! Hoved! Tag mig i hovedet! Jeg prøver! Gør du? Jeg tror, jeg har dig! Er du sikker? Ja! Jeg kan det lige. Kan det lige op. Så er jeg sikker på, at der har været hovedslip. Slip. Jeg har dig. Jeg har dig. Prøv lige igen. Det skal begge hænder, begge hænder. Og slipper. Jeg tror det. Vent lidt, skal jeg op til. Bliv ved at holde. Kom. Sådan. Gorilla. Og slip, slip og hiver videre. Kom nu. Slip og hiver videre. Koko, hjælp mig. Slip. Hjælp mig. Sådan, jeg slipper. Jeg kan da ikke slippe på mig. Du skal selv rive dig selv op. Kom op i armen, mand. Yes, stille og roligt, så dør du. Slip. Skib det. Jeg har. Slip. Nej. Ej, lige min røv. Ej, min røv. Christian. Ikke min røv, mand. Du skal da ikke grænne min røvhul, mand. Det er værd at være bingo. Bingo, grøn lille røvhul. Koko kommer! Wooo! Koko, lad nu være! Du er så fucking bedre at spille med! Sådan der! Løft dig! Ja, løft dig! Ej, Christian! Okay, jeg løfter dig. Op med den, så får jeg mig! Fuck you, man! Okay. Hjælp! Jamen, jeg prøver! Christian! Christian! Hallo! Nej! Løft! Jeg prøver sgu da! Hvad fanden laver du også under proen, mand? Åh nej! Woo! Det er fordi, jeg er bindegame. Hvad så? Yeah. Jeg har den! Nej! Jeg har den! Nej! Det var der ham! Flyt dig, Koko, det var der ham! Koko, det var der ad Mikkel! Giv dig slip! Christian! Koko, du er så kram! Gorilla, din idiot! Årh, næsten selv dig, tag ud og ødelagde du den! Nej, jeg fik den sgu da! Kig, mand, ja, men du kan ikke få fat i de andre! Jo. Vi skal hoppe. Hop ud i den! Du skal kraftedeme ikke tage over, du. Det er min tur. Flyder du bare, kom væk. Hvad var det? Jo, mand, jeg skulle også over den. Kan du hoppe? Yes! Min patter, det skyder over det hele. Koko, din lille fucking tukke, mand. Du har været et slemt barn, din lille grimme ungdom.
Kom med mor. Nu skal du ikke over i BR længere. Kom, kom. Vi skal i Little. Og hvad? To jobs. Hurtig, helt bare hurtig. Kom her. Kom her. Ah, jeg smutter det, præcis. Ja, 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 far, rolig nu. Yes, det der. Yes, jeg er klar. Er du klar? Åh, op til det. Kom du. Er du syg eller et eller andet? Det er sgu da sygt, det her. Altså. Vil du også sådan? Skal jeg lige komme her med dig? Og jeg er slap. Prøv at se, sjælder han, hvor det hænger, kig. Han sidder og græder med hans klamme ben, kig. Det er godt, den her gorilla. Bare løft. Løft for helvede. I er for fede. Kan jeg? Nå nu. Vi er ikke fede. Jo, ja. Det sjælder, hvad der er fede. Nå. Jeg har et problem derovre. Skal vi blive et problem? Og så gør jeg sådan. Tak, skal jeg prøvede det med for at komme over. Forfra, Mikkel. Forfra. Du har ikke kræfter til det. Nå, det var Koko. Nå, det var Koko. Åh, der led, Jonas. Så hopper du lige op med Mikkel, mand. Jeg havde galt lidt svil i året. Farvel, jeg træder lige på dig. Gammel krogen med dig. Ja, rigtig, Christian. Ja, rigtig. Hvad så? Christian. Hvad laver du? Nej. Nej, du kaster ikke tynden ned! Er det ikke crazy? Det er territorium for mig. Nej, jeg har ikke din arm. Jeg har den her sten her. Svin! Så hygge, hejsa. Oh. Kuko, hjælp. Hjælp. Så er jeg sgu oppe. Hvad hjælper jeg? Ikke noget. Nu kommer psykoen igen. Jeg tager dig med. Ja, så fik jeg dig, hva? Well, så fik jeg dig, hva? Det var ikke for mig. Så vil jeg lige sige, vi ses. Åh, oh, nej. Åh. Oh. Okay. Så vil jeg gerne også komme videre. Hvad er det? Hvad? Jeg sidder fast. Åh, Christian. Vi ses, Christian. Op på det, Jonas. Christian! Dit psykopat! Giv dig slip på mit... De slipper mit ben! Op og stå på den og løb ind, kom nu. Christian! Kom, jeg sidder fast. Åh, der kan i virkeligheden, det er virkelig. Jeg sidder fast. Oh, shit. Nå. Nu skal jeg sidde fast. Åh, Christian, der røg Pingu. Pingu i sted, mand. Ja, jeg så... Giv nu slip på mit hoved. Christian, du skal ikke tage min røv. Ja, sammen. Christian, den her fucking... Prøv at se, Christian står og potter Jonas bagfra. Ja, and med den solbrille. Er det ved at give dig ordentligt banker bagfra? Nå, var det klart, mand. Christian! Du potter hunden, mand. Christian! Han er ved at hive bukserne af hunden. Sindssygt spil, mand. Og Mikkel er ved at bolle Christian i munden. Ja, mand. Keep going. Keep going. Og man kan have nogle pøsser, mand. Keep going. YMFM. Bræk det, din æbe, mand. Du er kraftig så dårlig, mand. Tjener, tak for det, mand. Er nogen, der har set min... Prøv at tjekke min røv heroppe engang. Ja, det er lækkert. Der er noget god efter. Ja, det tror jeg på. Jo, træk mig op. Jo, plads. Nå, kom nu. Så giv dig også slip. Ja, det kan jeg se. Tag hans trappe ind. Hurtigt, vi kan gøre det godt så hurtigt. Ja, vi kan. Så der, yes. Fantastisk. High five. Jeg er det æbe. Siger du til mig, at man... Så bliver skudt af igen. Jeg var skyd! Ja, er jeg klar? Ja, vi er klar! Lad være hold i noget. Vent, jeg skal med, Jonas. Vi skal bare ud med armene.
skid. Er I klar? Ej, der holder mig. Sjælman, giv slip. Giv slip. Pis. Giv slip. Klaus hænger i væggen. Sjælman, giv slip. Jeg kommer ned nu. Giv slip. Nu, I skal bare igennem hullet derop. Så kunne jeg bare trække op. Pis. Ja. Svin, Jonas! Åben døren. Oh, nej. Jeg faldt ned. Oh, det der går der. Der er speedbåder det hele. Over til båden. Ja, nu kommer lort. Kommer Jonas, lort. Nu venter. Vi skal andre, vi skal med den der båd. Ja, god tur. Hvem roer? Jonas, yes. Vent. Hygge hejser. Hvem roer? Hvem roer? Christian! Det var også mig. Christian! Kom nu, ro nu! Vi gør det! Vi gør det baglæns, kom her! Vi gør det opvendt. Og hvor er båden? Det er Jonas, du har ødelagt det hele, mand. Ja, Jonas, de spæder, ja. Mand. Hvordan skal vi nu komme over? Det er sgu da en hyggelig båd, der var derovre. Koko, lad du være! Du er så fucking klar. Der var Koko, der er hurtigt. Vi skal over. Ja, vent på mig! Jeg tager den anden ord. Yes! Koko, lad du være! Jeg er rigtig god til at starte. Det gør du! Hurtigt, din avion! Ja, I er på vej ind mod det land, vi lige kommer fra. Gorilla, jeg har set så mange spasser. Du sejler. Ja. Hurtigt, kom der, Koko, nej med det. Hurtigt. Altså, Koko, han er færdig med det. Koko nu! Ro! Koko, han er færdig med det. Hvor kæft, I er herregud til ro. Ja. Hvor skal vi hen? Det er skide godt, det der, Christian. Ja. Ja, ikke? Skønt dig, inden tumperne sejler væk fra os. Hurtigt. Ja. Stå i midten, hvor der er balance. Drej båden, drej fladet. I skal dreje det. Hvordan? I skal hive i det. Hold kæft, mand. Herover. Skal jeg ikke ned i vandet? Pas lige på mine patter, de flagrer. Det er skide, der, yes. Skide godt, det der. Så er kom nu herover med den. Hvor vi starter fra. Jeg har en skide oh my god, den forkerte vej, så det er rigtigt. Det er overbåde, det er motorbåde. Og hvad fanden? Ja, jeg tager for. Ja. Jeg kommer lige om lidt. Nej, lad dig være, jeg skal på vinden. Jeg skal nok styre, jeg roret. Jo, da bringer du sejr på vinden. Hvor ser jeg kommer lige om lidt. Jeg kommer godt til det. Det går skide, det går. Det går jeg godt, kan jeg se. Sindssygt. Hold den der, Christian. Hold den der hele tiden. Hold den, Christian. Det skal nok styre. Yes. Ja, jeg kommer lige om lidt. Ja. Vi ses. Ja, jeg kommer nu. Skønt dig, skønt dig, skønt dig, skønt dig. Kan vi ikke nå? Se, nu kommer han. Ej, hvor heldig. Han er skide heldig, mand. Hurtigt kører. Åh, hvor er det nederen, det her. Woo! Åh, hvad er det hedder, det der? Koko, hvor er det? Hop, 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 hop! Koko. Hop, nu dør I! Åh, fuck! Så døde jeg. Du kan godt fuck ud af min båd. Ja, det er mit. Jeg tager sejlet. Slip. Åh, hvis vi skal til det her. Så en styrer oven. En styrer oven bag i. Styrer bag i, så tager jeg sejlet. Nej, det er mig. Hvor er det? Shit! Jeg er ude. Det er godt, Christian, det der. Du bliver bare ved med det der. Jeg skal lige herover. Yes! Jeg har et problem. Styrer du? Christian, skal du ikke den vej? Hold kæft, dårlig matros om Christian. Prøv at se ham. Vi kan gå og hjælpe ham.
Spasser hænger ud over bordet og styrer. Prøv at se Jonas. Okay. Prøv at se Øffe, jeg klarer det her godt. Jeg tror også, jeg tager med Øffe. Jeg tror også, jeg tager med Øffe. Jeg skal også med Øffe. Jeg bliver op, Jonas. Går du væk fra mit båd? Jeg er på vej på rette vej. Jeg tager også med Øffe. Jeg er på vej. Altså, hvorfor er jeg på vej den her vej nu igen? Kig på vej. Se vej. Christian, kom nu op. Fuck off. Station. Row, you boat. Ja, det må man sgu nok sige. Åh, i Tereith. Ja, så kommer I flyvende der. Hold kæft. Åh, Tereith. Hold kæft. Har I klaret den? Ja. Oh my god. Med vores robåd. Shadow here. Vælid, jeg skal med. Stop. Hvor god drej har du været? Vælid, jeg skal med. Fremad. Bak. Ja, tak. Fuck Coco. Coco stink. Mikael, okay. Fremad. Tak, jeg får. Hvor langt kommer det der? Hold kæft, den lorte kaptajn. Her, move. Der er det der svin der. Der. Så skal vi lige have fat i den container der. Så skal vi styre kranen. Oh, godt, Christian. Ned med ham. Yes, Christian, kom så. Åh, oh, det er godt. Ned med fucking Coco, mand. Først hjælper jeg ham, og så kaster jeg mig ud over. Ja, stink. Ja, de skal... Ja, de skal fat ude på og ind. Ud over holdene. Ja. Nå, du styrer. Mm. Fanger jeg ikke noget, yes? Ja, Mikkel, hvad laver du? Han laver breakdance. Ej! Nej, så jeg overvejer bare for den her kæreste med over. Reset den. Nej. Yes! Jeg kommer over her. Hvor kom du over? Hvad er det, der kommer der over? Det er svin! Svein! Hop af der i siden. Når I kommer til lige om lidt. Nå, kom så, Claus. Nej, du skal ikke gribe i den, Hop nu over. Oh my god, nogle idioter, mand. Det udlægger dig de tre æber, mand. Der går kage i dem, mand. Christian er blevet helt vildt. Det er fint, Coco. Han er fucking slip. Christian og Coco. Oh my god, jeg var forårsaget nu. Det er Coco, der fucker det hele op, den lille æbe, mand. Det er ikke min skyld. Det er Coco. Fuck, jeg har hver gang, mand. Pop Coco. Nej. Over på bredden. Øj, hvor er... Hent på et kæden! Det er... Over han så lidt psykopat. Det er lidt kedeligt at stå herovre og vente. Nej, vi skal ikke have fat i kæden, vi skal have fat i bredden! Åh, det er lort at spille. Hvorfor? Bare vi ved. Jeg skal væk fra jer. Nej, nu kommer jeg. Nu kommer Pingo. Pingo har styr på det her. Okay, jeg tager stoppet til det, så jeg vi ses. Jonas! Woohoo! Nu, see Jonas. You, bitches! Fuck. Åh nej, det er hvad med at sige, den sidder fast derhenne. Hvor båden henne? Ja. Sidder den fast? Hvordan? Fuck. Shit. Den sidder fast. Det sidder fast. Fuck. Shit.
Jeg skal ikke drukke dig. Lad være. Fuck! Jonas, du kan ikke bare efterlade os andre. Hvor der hvad? Jeg har ventet på jer 20 minutter. Du er totalt nederne. Jeg har ventet på jer 20 minutter. Jonas, sig. Ja, du skyld på. Jonas. Ja. Jonas, kommer du herover? Kan du se min røv, hvor lækker den er? Hyr! Så, så er jeg oppe på den der bygning der med rørene, så nu vil jeg hoppe over på den anden side. Så vi ses! Ej, der er en båd her nu. Ej, hvor hyggeligt. Sådan en grøn en. Ej, bare vær safe. Ej, den anden side af rørene. Det var sgu meget lidt. Så! Svin! Rødlig! Hej, Jonas. Hej, hej. Velkommen. Velkommen. Den bøse hund, som bare efterlader os. Faget dog. Faget dog, mand. Så er det ved at I tager en svømmer her. Har lige en svømmer. Ja, han er helt fejl. Vi hopper helt vildt over. Kom. Hør. Hør. Wow. Tag fat. Der er gratis indgang. Så kom. Så fat i min fod. Åh oh, nej. Christian. Okay. Løb nu for helvede. Jeg skal da ikke dit store fede æg, mand. Sådan. Hold fejl. Ja, så kom. Nå, du bliver... Nå. Prøv at lade det sådan. Hvad er det? Jeg skal med. Hyah! Åh oh, nej, Christian! Hvor er du henne? Jeg er her. Woo! Åh, oh, går du væk, mand? Nej. Nå. Jeg skal ikke med. Ned i båden. Hop du! Åh oh, nej. Husk at holde fast. Hold oh, fast. Hold fast. Åh oh, oh. Se min røv. Oh. Fuck, der røg med lempet. Jeg holder lempet. Fast i Jonas' røv. Ja, gør det. Døden. Åh, oh, dufter godt med. Oh. Så. Så flyver vi. Åh, oh, Christian! Giv dig slip, din... Åh, oh, nej. Kom nu. Ah! Vil vi holde lige kæft? Så. Yes, yes, yes. Sådan. Så vi kommer herind nu. Det er fordi vi havde... Nå, så er det mig, der er en fed ko. Men du skal da ikke til at hoppe ud over. Hvad sker der med denne her maskine her? Nej, det er en pigetur. Christian. Hyggeligt. Tag mit fjes. Hyggeligt. Sådan, fantastisk. Så vender vi lige på griller, ikke? Hold kæft, hvad sker der? Dit svin! Det var mig, der skulle hoppe, din bølge! Oh my god, jeg har mange millioner her, Mikkel. Jeg tror, jeg har 15 millioner, Mikkel. Det er laboratoriet. Jonas, din bøsekagel, det var mig, der skulle hoppe. Endelig fandt jeg kuldkroben, mand. Hvad er den her?